tankerne bag bogen, det er at have en generel introduktion til programmering, som selvfølgelig lever op til faget. Og der er rigtig mange bøger om programmering, hvor man lærer at programmere, men altid ud fra at give en programmeringssprog, eller ofte i hvert fald. Og her er det jo opgaven at lave en bog, som er generel, fordi læreplanen dikterer ikke et bestemt programmeringssprog. Og der har jeg så alligevel været nødt til at finde 4 programmeringssprog, fordi der skulle gerne være nogle konkrete eksempler og øvelser, som eleverne skulle lære. Og der er så valgt 4 sprog, som bliver undervist hyppigt på HTX. Stoffet bliver forståeligt for eleverne igennem de principper, der er for didaktik i faget. Og det er sådan, at med den nye læreplan i reformen, der er det kommet nogle af de her principper ind i læreplanen. Og det er blandt andet, at eleverne skal arbejde med nogle eksempler, hvor de skal arbejde videre med nogle eksempler, der er udleveret til dem. Og sådan, at man opbygger nogle øvelser i en progression, så de så skal udvide de her eksempler. Det er en ting. En anden ting, det er også, at de skal lære nogle teknikker til at udvikle programmer. Og det er noget af det, som jeg har prøvet at få med i bogen. Læringspotentialet ved e-bogen, synes jeg virkelig kommer til udtryk i den her udgivelse. Fordi jeg bruger de her filer i bogen, som eleverne kan downloade og køre på deres computer. Og det kan efterfølgende udvikle programmet yderligere. Skrive noget kode til, sådan at de får deres egen programmer. Det er en ting. En anden ting, det er, at der er videoer i bogen, hvor eleverne kan se processen for at programmere. Fordi programmering er i høj grad også en proces, de skal lære. Og til sidst så er der også nogle quizzer i slutningen af hver kapitel, hvor eleverne kan få evalueret deres læring ud fra de begreber, som de lærer i løbet af kapitlet. Jeg har gjort det væsentligt for eleverne at arbejde med programmering ved at lave nogle eksempler, som er relevante for dem, nogle de kender fra hverdagen. Det er en ting. Og en anden ting det er selvfølgelig også, at bogen lever op til de faglige mål. Og dermed så skulle eleverne gerne have grundlag for at kunne lave projekterne, og ikke mindst lave eksamensprojektet i de sidste 20 timer af faget. Jeg har lavet et spørgeskema, som er sendt ud til mange af landets undervisere i programmering. Og der er blandt andet spurgt om, hvilke programmeringssprog de har brugt i undervisningen, men også hvilke udfordringer de har i en daglig undervisning. Og det har jeg så prøvet at afhjælpe i bogen, kan man sige. Og derudover så har jeg også fået feedback løbende undervejs, når jeg har udgivet nye kapitler. Det er rart at vide, at der er nogen i den anden ende, som kan bruge det her. Og det er jo klart, at jeg vil gerne lave en bog, som også bliver brugt. Så derfor så har jeg taget målgruppen meget seriøst.